Hej, i dag vil jeg snakke lidt om den usynlige lidelse, som kroniske smerter ofte er. Når man får ondt akut, så kan folk jo se på en, at man er ondt, og man bliver sådan lidt i ansigtet. Så for os, der sådan omkring dem, der er ondt, der er det ikke så svært at afkode, hvad er det egentlig, der foregår. For de fleste af os, når vi så får det bedre, jamen, så ser vi heller ikke så lidende ud længere. For kroniske smertepatienter sker der lidt noget andet, nemlig at de vender sig til smerten, og så holder de op med at se lidende ud, fordi det er jo bare sådan der. Og hvis de har en rigtig dårlig dag, hvor man vil kunne se det, så er det typisk en dag, hvor de ikke kommer ret mange steder, fordi ressourcerne ikke er til det. Så hvis man er kronisk smertepatient, og man har en god dag, og man kommer ud af døren, og nu er det endelig der, hvor man skal ud, og man skal leve livet, og man skal suge noget af alt det der, man ikke har fået på de dårlige dage, så møder man en eller anden, som så siger, hej med dig, og hvordan går det? Og for at ikke komme ind i de her lange forklaringer, så ofte så gør kronisk smertepatienter det, at de stikker sådan en lille hvid løg med og siger, at det går fint. Fordi nu har vi endelig en god dag, så nu gider jeg altså ikke lade smerten fylde hele mit liv. Og det er jo helt forståeligt. Problemet med det er, 1. I ser som rent godt ud. 2. Når vi spørger, så siger I, har det fint. Hvis det gentager sig alt for mange gange, så kan man godt begynde at blive sådan lidt som pårørende, eller som en, der kender en kronisk smertepatient, siger, så Simon, han ser meget godt ud, og han siger, at han har det fint. Hvorfor er det så stadigvæk, at han er sygemeldt, og hvorfor er det så, at han ikke kan det, han plejer? Det forstår jeg ikke. I værste konsekvens, så kan det jo blive til, er han en af dem, altså en af dem der, som bare vil have nogle sociale ydelser, og som jeg går på arbejde og betaler skat til. Og det er jo ikke det, det handler om. Men det, man skal gøre som kronisk smertepatient, det er, at man skal gøre det, man faktisk ikke har lyst til. Nemlig, at hvis man møder nogen, som man ikke har set et stykke tid, og de spørger, jamen, hvordan går det, så skal man sige til dem, jeg har jo den her kroniske lidelse, som jeg skal leve med, og i dag, når du ser mig, så er det en god dag. Hvis man har en mellemdag, så kan man sige, jamen det er en okay dag. Det er ikke en af de bedste, men den er okay. Hvis det er en dårlig dag, så ser folk jo ikke en, fordi så ligger man derhjemme. Men det er faktisk rigtig fint at få det sagt til det nære netværk, og dem, der er derhjemme, siger, i dag, der trækker jeg stikket, fordi jeg har behov for at restituere. Så det er en usynlig lidelse af flere årsager. 1. Man holder op med at se lidende ud. 2. Man holder op med at snakke om det, fordi man gerne vil have noget andet i livet end smerten. Og man kommer igennem en periode, hvor man skal snakke mere om det, hvis man vælger at begynde at fortælle om det. Men det er egentlig kun indtil venner og bekendte, de har fået de informationer, som de er. Og så når man til, nå okay Simon, hvordan går det? Jamen i dag er det en okay dag. Nå okay, siger de, og så går de videre. Men ofte, når man har kroniske smerter, så har man ikke lyst til at snakke om det. Men det er det, der skal til, hvis det er sådan, det skal blive bedre.